Dagens masterclass, den kommer til at handle om ægte sauce og puré. Min erfaring med at lave sauce og puré er på amatørniveau. Jeg vil starte jer med at vise jer at lave en bearnaise. Nogle af jer, der har prøvet det før? Ja. Ja, tak. Det er de fleste af jer. Så I kender det, men jeg vil lige vise jer, hvordan man kan få en god konsistens på en god bearnaise. Man skal bruge noget scalotløg, nogle hvide peberkorn, og det er fordi, man skal lave en bearnaise-reduktion. Det foregår ved, at man tager en del hvidvin, hvidvinsedike, kan man sige. Og det, vi laver, det er den her gode, syrlige reduktion, som man så skal bruge til at komme i sine æggeblommer, til at piske op til en æggesnaps. Sæt over i en gryde med noget scalotløg, nogle estegone, stilke, noget kørvelstilke, et laurbær og nogle hvide peberkorn. Og så en god fingerregel af, at man siger, at det skal reducere til det halve. Altså, det er super fedt at få lov til på første hånd at få lov til at observere en mesterkok lave en bearnaise. Nogle stilke fra estegone, og der gemmer I selvfølgelig det her estegone, som I tager fra. Det skal vi have hakket, og det skal vendes i den færdige bearnaise. Kørvelstilke. Nu står det og koger, og så skal det altså reduceres til det halve. Det, der er vigtigt her, det er, at man får en stram, intens syre til sine æggeblommer. Og jeg kan godt lide en frisk, syrlig bearnaise. Imens det står og koger, så sætter jeg smør over. Det hedder at klare. Det må ikke tage farve, så forsigtigt. På et komfur, der går til 12, sæt den på 4 til 5, så det står og smelter. Så falder vallen til bunds. Det er det hvide, og så har man det klare, det rene smør. Og så hælder man det efterfølgende over i en anden gryde, uden vallen, og så er man klar til at montere. Jeg tager ikke så mange noter. Det har jeg aldrig gjort. Jeg får meget mere ud af at se, hvordan det bliver gjort. Hvor meget fyrer du op for den her reduktion? Fuld skrald. Okay. Det skal bare derned af alt. Jeg tror, jeg får skrevet en halv roman om denne her bearnaise. Nu er smøret smeltet. I vil kunne se her, at smøret lægger sig i overfladen. Her. Og alt det hvide valle, det falder til bunds. Og det er det, man skal huske at sigte fra, fordi når du laver en bearnaise, så er det vigtigt, at du kun har det afklarede smør. Og så kan I se her, så al vallen, der ligger simpelthen hernede i bunden. Jeg har min reduktion, som er reduceret ned til det, hvad jeg synes er passende konsistens. Den sigter vi ligeledes. Så står man altså tilbage med en reduktion. Man har sit klarede smør, og man har æggeblommer. Hvis jeg bare kan huske, hvad jeg selv har skrevet, og ikke mindst læste det, så tror jeg har styr på, hvad der skal i. Det, der er vigtigt nu her, det er, hvis man vil lave bøf bearnaise, eller man vil lave lam med bearnaise, bare det, at man skal have noget andet til, der skal steges, så er det nu, man skal sætte det over. Det er meget vigtigt, fordi man kan ikke begge dele på en gang, fordi man skal hen og piske i den hele tiden. Jeg er bange for, at jeg ikke har kræfter nok til at skulle røre, fordi det er rigtig lang tid. Kommer æggeblommerne op i gryden? En god ting, det er at have en lille smule vand stående i nærheden, fordi hvis den er for tykt, så kan der komme en lille smule vand i. Og det er næsten det, der er det vigtigste hele tiden, det er at sørge for, at konsistensen, den er der. Jeg kommer med min reduktion i æggeblommerne. Lige nu der er det jeg tager det over i en kold gryde her, og lige rører det forsigtigt sammen, og så tænder jeg op for komfuret. Det må slet ikke få fuld skrald, det her. Danner der sig det, der ligner røræg nede i bunden, så er det at starte forfra. For så har den fået forvaret varme. Jeg kommer min smør op i en anden gryde, som også står på 5. Det er fordi, jo tættere man kan komme på, at det er samme temperatur, jo bedre er det. Og så gælder det om at piske. Vi skal have det til at blive tykt, sådan musselin, meget æggesnapsagtigt. Jo tykkere det er, jo nemmere er det for at få den rigtige konsistens, og jo nemmere er det at få fedtstoffet til at binde. Jeg bliver egentlig meget overrasket over, hvordan en bearnaise skal laves. Det er ikke ligesom sådan, jeg har lavet bearnaise altid. Jeg har ikke pisket lige så meget, som han gør. I kan se her, nu begynder den at skumme en lille smule. Men vi skal have noget mere konsistent på den. Jo tykkere den er, jo mere drøj den er, jo nemmere kan den tage fedtstoffet. Det jeg gør her, det er, at jeg mærker lige på gryden hele tiden, du ved, hvor varm den er. Man siger, en god fingerregel er, at den må helst ikke komme over 60 grader. Så bliver æggene simpelthen for varme, og så har du det her med, at der kan danse noget røræg. Det ser så let ud, og det er det bare ikke. Det er bare ikke let at lave en bearnaise. Jo hurtigere I pisker, jo mere drøj bliver den. Dem, der står, det bliver aldrig færdige, og det bliver ikke godt. Så skruer jeg ned på 1 til 2. Kommer det lille sweaty til at starte på en lille spiskefuld cirka. Og lige pisker det ind i. Og hvis man stoler på, at det er samme temperatur, så kan man med fordel gøre sådan her. Tag en våd karklud.
Stil den her, så kan man gøre sådan her, så kan man stå lige stille. Det er jo, at kluden den holder gryden, så den ikke står og flagrer rundt, ikke? Så har jeg lige mausen, jeg kan sætte imod her, hvis det er helt vildt. Du taler om, det skal være samme temperatur. Hvad vil problemet være, hvis der er for stor temperaturforskel nu? Hvis der er for stor temperaturforskel på din kaldte æggesnaps, så vil den simpelthen skille. Nu får den altså fuld gas her, ikke? Det er jo helt sindssygt at se ham piske. Og jeg har haft kokkeelever, der er gået hjem med seneskindbetændelse her i armen, ikke? Kan I høre det? Det ser godt ud. Og sådan skal det lyde. Du laver musik i køkkenet. Det er vigtigt, du ikke? Og så kan man sådan virkelig se sådan både konsistens, men også hvordan banæsen den skal lyde. Salt og peber. Hakkede urter, det er et spørgsmål om temperament. Jeg kan godt lide, at man kan se urterne i. Den ser helt vildt god ud. Love it. Bernæs. Sådan skal det være.